Stella Bjertskov. Lejelandet i Brabrand har nu igen åbent for somalier, fordi at Institut for Menneskerettigheder har bedømt deres forbud som racistisk. Lejelandet havde ellers meddelt, at de ville have lukket for somalier indtil maj næste år. En ny undersøgelse viser, at et flertal siger nej tak til reklamer og ja tak til den afgift, som regeringen vil sætte på tilbudsaviser af papir. De vil gerne læse tilbudene, men helst på nettet. Første sagen om tidligere premierminister i Italien, Berlusconis afgang. Efter 17 år inden for politik har Italiens premierminister Silvio Berlusconi trukket sig tilbage. Det skete i lørdags aften, hvor han indgav sin afskedsbegæring til Italiens præsident. I tirsdags oplyste præsidentkontoret, at Silvio Berlusconi ville træde af, efter at hans regering har vedtaget en række vigtige økonomiske reformer, som den har lovet EU. Denne forpligtelse bliver ført ud i livet. Når denne forpligtelse bliver ført ud i livet, Når denne forpligtelse er blevet ført ud i livet, vil premierministeren udgive sin afskedsbegæring til statsoverhovedet, hedder det en erklæring fra præsidenten. Og netop tidligere i dag, lørdag, godkendte Italien den reformpakke, der skal være med til at lette Italiens enorme gældsbyrde på 1900 milliarder euro. Og derfor meldte præsidentkontoret i Rom tidligere lørdag aften ud, at Silvio Berlusconi vil indvillige i sin afskedsbegæring til landets præsident kl. 20:30 dansk tid. Okay, og nu har vi et par eksperter med i dag. God aften. Som I kan se, har vi en ekspert i studiet i dag. Ida Victoria Lund, som er ekspert inden for udenrigspolitik. Tak til dig, Victoria. Victoria, er premierminister Berlusconis afgang kommet som et chok for befolkningen i Italien? Nej, det vil jeg ikke mene, for han har ikke været specielt vældigt, og der har været mange sager angående ham, og at han har krænket for eksempel en p-vagt i al offentlighed, og grinerne, der gjort det for sjov. Og så har der også været nogle sager med, at han har betalt en 17-årig for sex. Vidste man godt det, da Berlusconi for 17 år siden gik ind i politik? Nej, men jeg tror, at man regnede med, at han var en ordentlig premierminister. Men ligesom vi her i Danmark også på et tidspunkt har meldt en komiker ind i Folketinget, så kunne det også måske være for at prøve at se, hvad der skete. Ja, men Berlusconi har trods alt siddet der i 17 år. Har man ikke før haft lyst til, at han skulle stå af? Det tror jeg, man har, men han har ikke gjort det, fordi at han alligevel, han er jo kendt inden for økonomi, hvilket han er specielt god til, så derfor har man nok måske set lidt igennem fingre med det. Ja. Tak til dig, Victoria. Det var rigtig fedt, du gad at komme. Tak. Der er uro og jubel i gaderne, da den tidligere premierminister Berlusconi er trådt af posten. Nu er den nye premierminister Mario Monti kommet ind som premierminister. Han bliver også kaldt for Super Mario, fordi han skal lave om på tingene. Vi rapporterer fra Fælleskolen i Aarhus. Og Christian, hvad synes du om Berlusconis fratræden? Jamen altså, jeg synes det er meget godt, fordi jeg lever i landet. Han er totalt kaj, altså. Ja. Er det din eneste mening? Ja, det er også godt. Hvad har han gjort forkert i Italien? Jeg så ham bolden p-vagt. Det er selvfølgelig meget stil, men stadigvæk, jeg synes ikke, man kan gøre det, når man sidder på et indbud. Det synes jeg ikke, der fungerer. Og vi takker af her på Fælleskolen i Aarhus. Og så afslutter vi aftenens TV-avisen. Tak skal I have.